Vi forbinder Storbritannien med røde busser, te og Big Ben. Men virkeligheden er barskere end postkortene viser. Tag for eksempel Yorkshires østkyst. Her æder havet bogstaveligt talt land og huse. I Holderness trækker kysten sig tilbage. Nogle steder er det over 1 meter om året. De bløde lerklipper smuldrer. Storme underminerer deres fundament. Pludselig står ens hus på kanten af en klint. Siden romertiden har havet taget ca. 5 kilometer land. 30 landsbyer er forsvundet. Myndigheder betaler nogle gange folk for at flytte. Det er for dyrt at beskytte hvert hus med betonmure. Desuden flytter det blot problemet til naboerne. Kystens kort ændrer sig hvert år. Gamle adresser findes kun i familiealbummer og på fotos. Den berømte London-tåge var ikke romantisk, men en sand tragedie. I december 1952 lammede en tyk smog London. Luften blev gulsort af kulrøg. Sigtbarheden var få meter. Folk kunne ikke se egne fødder. Busser blev efterladt. Teaterforestillinger aflyst. Hospitalerne var overfyldte med kvælende mennesker. 5 dages mareridt dræbte omkring 12.000. Denne katastrofe, kendt som den store smog, tvang regeringen til at indføre ren luftlove. Byggelovene blev forbudt. Fabrikskorsene fik filtre, og udstødningskontrol blev skærpet. I dag straffes beskidte biler i London. Lavudledningszoner udvides. Myten om evig tåge er blot et ekko af den frygtelige historie. Storbritannien har ikke et samlet dokument kaldet grundlov. Hele systemet består af mange dele. Det er parlamentslove, gamle domme og politiske aftaler. Nogle er hundredvis af år gamle. På papiret udnævner dronningen premierministeren, men i virkeligheden bliver det lederen af partiet, der vandt valget. Overhuset kan forsinke en ny lov. De må dog ikke blokere budgettet. Denne fleksibilitet hjalp briterne med at tilpasse sig forandringer hurtigt. Men under Brexit-debatterne skabte den total forvirring. Mange måtte forklare igen. Landet hviler ikke på et tykt dokument. Det bygger på, at aktørerne blot er enige om at følge spillereglerne. Fodbold i Storbritannien er mere end bare et spil. Det er en del af livets rytme. På kampdage afspærrer politiet gader. Pubber åbner tidligere end normalt. Markeder forbereder sig på folkemængden efter slutfløjtet. Rivaliseringer mellem klubber strækker sig over generationer. Det er familielegender, skoledrillerier og valg af boligområde. Et derby er, når 2 naboklubber spiller. For de lokale er det mere end én kamp. Det er en historie over 100 sæsoner. Fans maler enorme bannere, hjælper klubmuseer og sparer til udkampe i andre byer. En sejr varmer aftenen, selv i regnvejr. Et nederlag ødelægger humøret til mandag. Fremmede ved busstoppestedet diskuterer gårsdagens mål, som om det var dagens største nyhed. I Storbritannien skal man betale en særskilt afgift for at se tv. En tv-licens. Undladelse straffes faktisk med bøde. Pointen er, at public service-kanalen BBC laver nyheder og dokumentarer uden reklamer. Derfor finansieres den af seerne selv. Internet og Netflix har naturligvis ændret alt. Landet diskuterer konstant. Skal afgiften bevares? Skal den erstattes af en almindelig skat? Eller skal den helt afskaffes? Men i små byer og landsbyer er BBC stadig den mest pålidelige kilde til lokale nyheder om nærliggende byer. Mange er klar til at betale. De vil have aftenudsendelser om deres eget liv, ikke om reklamer og underholdning. På Orkneyøerne i Skotland er vinden så kraftig, at lokale vindmøller ofte producerer mere strøm, end kabler kan transportere til fastlandet. I stedet for at stoppe møllerne og miste energi, har øboerne installeret anlæg. De omdanner overskydende strøm og vand til brint. Med denne brint driver man færger mellem øerne og opvarmer huse. Pengene forbliver hos de lokale, da mange projekter er kooperativer. På øgruppen ødelægger vinterstorme tidsplaner i ugevis. De afskærer øerne fra omverdenen. Dette er ikke blot et eksperiment, men en reel forsikring. Varme og transport fungerer, selv når havet stopper skibe. Således er overskydende vind blevet en energireserve til uforudsete situationer. Britiske rækkehuse ser søde ud på billeder, men om vinteren er de ofte kolde indeni. Enkeltglasvinduer, sprækker i døre og tynde vægge lader varmen slippe ud. Derfor varmer man kun det rum op, man sidder i. Man lukker døre efter sig og drikker litervis af varm te. En bærbar varmeovn flyttes ofte rundt. Efter energikrisen hjalp staten med penge til isolering og nye vinduer. Men i historiske kvarterer er renovering dyrere og tager længere tid at godkende. Mange bruger derfor varme tæpper og tykke gulvtæpper. På solrige dage fanger de stråler fra stuevinduet og får gratis varme. En kø i Storbritannien er mere end bare ventetid. Det er national sport og en måde at undgå konflikter på.
Ved dronning Elisabeths afsked stod folk i kø i mange timer. De ventede ved hendes kiste hele natten uden tumult. Reglen er simpel. Kommer du sidst, stil dig bagest. Samme disciplin hjælper ved togforstyrrelser og postkøer. Ingen afspærringer eller vagter, kun tillid er nødvendigt. Briter spøger med, at de kan stå i kø til en kø. Der er sandhed i det. Denne vane gør en folkemængde til en ordnet række. Det sparer alle nerver. En overtræder stoppes ofte med en rolig, men iskold bemærkning. Parykker og kapper i britiske retssale ligner teaterkostymer. Men ideen er enkel: at skjule identitet. Striden skal handle om argumenter, ikke om folk i fine dragter. Man har forsøgt at afskaffe traditionen mange gange, men i højesteretterne beholdt man den. Den beskytter mod pres og forbinder med historien. Dommeren kan blive vejlede parterne ifølge reglerne. Dette anses ikke for forudindtagethed. Målet er at finde den rette løsning. Det handler ikke om at skabe et show. Denne gammeldags stil fungerer som et følelsesfilter. Systemet hører argumenternes mening. Det handler ikke om stemmernes styrke. Parykken er tung og varm, især om sommeren. Men den minder alle i salen om dette. Her strides man efter regler. Det handler ikke om, hvem der råber højst. En britisk landsbypub er mere end et sted for øl. Den er centrum for alt lokalt liv. Her samler man penge til det lokale fodboldhold. Opslag om mistede katte hænger her. Nyankomne møder de rigtige mennesker. Der er uskrevne regler. For eksempel en omgang, hvor alle byder på skift. Der er også søndagsviktoriner med præmier fra slagteren. Mange pubs er over 100 år gamle. Gamle billeder og skilte pryder væggene. Yndlingsbordet ved vinduet er næsten en slægtsarv. En pub er et levende offline-netværk. Nyheder spredes her hurtigere end i Messengers. Det var 10 facts om Storbritannien. Hvis du lærte noget nyt, så giv et like. Abonner for at følge med i næste udsendelse om et spændende land. Hej.